Vi har lige været på svampekursus med en flok naturvejledere herude i Sjørup Skov, og nu skal vi til at kigge på, hvad det er, vi har fundet, og det er så fortælle lidt om. Så bare følg godt med. Er I med? Godt. Okay, vi går frem efter det her stykke papir, som I har fået, og hvor vi har delt svampene op i fire grupper. Eller fire søjler, kan vi sige. Vi har dem herovre, som vi kalder for krydesvampe, dem der spises. Vi har dem, vi har her i midten, som vi kalder for farlige svampe. Det der, hvor der kan være nogle giftige imellem. Så har vi det, vi kalder for svampe for viderekommende. Det er, når man først har øvet sig i dem, man kan spise og ikke kan spise. Så er der nogen herovre, som man måske kan spise. Og det kommer vi også ind på. Og så er der ellers de sjove og mere almindelige svampe. De ligger herovre i den sidste søjle. Godt. Vi starter med de gode spisesvampe eller grydesvampene. Heroppe, der skulle jeg have ligget nogle champignoner, som vi alle sammen kender. Dem har vi ikke fundet nogen af her ude i skoven. Men vi har fundet det, som er det bedste af det hele, nemlig skovens guld, de ligger her. Sådan ser det ud, og det er kantareller. Kantarellerne, de kan kendes på, at de er så nærmest ikke gulfarvede. Og så har den her facon med, at de har ikke så nærmest en hat, men de breder sig lidt ud. Og så de her lameller, de løber op ad stokken. Så de starter nede på stokken, og så løber de op, så bliver de bredere og bredere. Og det er simpelthen skovens guld. Det er det bedste, man overhovedet kan finde i skoven at spise. En ting skal vi huske. De skal steges. Man må helst ikke spise svampe rå. Slet ikke kantareller. De skal steges, for spiser man dem rå, så får man ondt i maven, så hold jer væk fra rå kantareller. Men steg dem, hvis I kan finde dem. Jeg har nemlig en ulempe. Vi andre kalder det for en fordel, at de gror de samme steder gang efter, eller år efter år ude i skoven. Så har man et godt kantarelt sted, så skal man helst kun dele med sine gode venner, for ellers så forsvinder det. Det er derfor, man som regel kun finder sådan en bitte nogen. Det er fordi alle andre, de går og tager ens gode kantareller. Skovens guld. Tre kokkehuer til den. Okay? Det næste. Det er, hvis man som nybegynder ikke kan finde kantareller, så går man i krig med det, der hedder rørhatte. Rørhatten er de her, for de ser sådan ud på bagsiden. De har sådan et svampet netværk her bagpå. Og det er til forskel fra dem, der, som ligger herovre for eksempel. De har jo ikke rør, nej, de har lameller, som man kan se. Sådan nogle striber. Det er måske mere tydeligt at kigge på den her. Så altså, som nybegynder, hold jer væk fra dem med lameller. Dem ligger vi lige her til side til lidt. Og så start med de her rørhatte. For det er så simpelt. En rørhat, den kan man lige tage en lille bid af. Lige smag på den. Spyt ud. Smag godt efter. Den smager godt og mildt. Altså kan den her rørhat ryge gryden. Hvad er det så for en rørhat, den her? Jo, det er en af de nemme. Det er den, hvis man lige trykker på den. Så lige venter et lille kort øjeblik. Så bliver den blå. Det er, man kan kalde det for en blå rørhat. Men det hedder den altså ikke. Den hedder en brun stokket rørhat, fordi stokken den er brun. Den er meget let at kende, det er der, den bliver blå. Og den er faktisk rigtig god at spise. Den får to kokkehuer. Brun stokket rørhat, nogle gange så er der rigtig mange i skovbunden. To kokkehuer til den kan kendes på, den bliver blå. Den er nem. Det er jo sådan set, hvad vi har fundet af spiselige grydesvampe i dag. Så går vi over til de her de giftige eller de farlige svampe. Fordi mellem de farlige svampe, der har vi nemlig fluesvampene. Hvordan kender man en fluesvamp? Jo, vi kan tage den her. I kender alle sammen den røde fluesvamp. En rød, hvis I nu forestiller den her var rød, så er det en rød fluesvamp. Og det er den ikke. Den er grå, den her. Hvordan kan man kende fluesvamp? Jo, den har fast eller løse skæl her på hatten, til at de kan krættes af. Det kender vi godt fra den røde. Den har hvide lameller, det kan vi også godt huske fra den røde. Den har den her ring på stokken, det kan vi også godt huske. Og så har den en opsuglet med knold hernede fra neden. De fire ting til sammen. Løse skæl, hvide lameller, ring på stokken og en opsuglet knold. Så er det en fluesvamp.
Mellem fluesvampene, der findes de allergiftigste svampe, vi har. Nemlig den snehvide fluesvamp og den grønne fluesvamp. Hvis man spiser en af dem, så dør man. På en meget ubehagelig måde. På den måde, man kan ikke smage, den er giftig. Hvis man steger den, så bliver giften ikke ødelagt. Men om natten, så får man det dårligt. Så går man i koma, og så viser det sig, at ens indre organer, lever og nyrer, det vil blive ødelagt. Meget ubehageligt. Og en stor svamp er nok til at slå et voksen menneske ihjel. Fy da. Så fluesvampe skal man holde sig fra. Som udgangspunkt. Er alle fluesvampe så giftige? Nej, det er de nemlig ikke. Hvis vi tager den, der ligger her, for eksempel, især så en som den her, de to her, vi kan godt se, de rødmer lidt, der hvor et sneglene har gnavet i den. Og det er den rødmende fluesvamp, den her. Det er ovenikøbt den samme art, selvom de ser så forskellige ud. Det er ret utroligt. Rødmende fluesvamp, den kan faktisk spises. Hvis man kan lide den og tør at samle den ind, så kan man faktisk, der er mange, der giver den her for 2 kokkehuer. Men man skal passe på. Den har en giftig dobbeltgænger, som hedder panterfluesvamp. Og tager man fejl, så bliver man alvorlig syg. Panterfluesvampen kunne godt ligne den her. Men det er altså også en rødmende fluesvamp. Fordi den har det der, hvor sneglen har gnavet, den rødmende. Der må man skal kende forskel på dem. Det er for viderekommende. Det er her nede på knollen. Og så på, hvordan ringen her ser ud. Men vi har ikke fundet den i dag. Men lad være med at spise dem, som begynder. Tyskerne kalder den for perlpils. Det fortæller jo lidt om, hvor godt den kan smage. Vel at mærke, hvis den får sådan en lidt persille og lidt bacon og salt og peber og løg og marketerning, så smager den ganske god. Ja. Det var lidt om de farlige, nemlig fluesvampene. Så kan vi gå til nogle andre farlige nogen. Nemlig de store nogen her, som vi tit finder ude i skovbunden. De står op af stube. De kunne i fasongen godt minde lidt om sådan en kæmpe kantarel. Det kunne de godt. Men de har altså nogle helt andre farver. Den er ikke gul. Den her den er sådan lidt brunlig i det. Den her den har hun købt fløjlsbukser på også. Hvad er det så for en her? Jo, det er en netbladhat. Den her den kaldes for en sort filte netbladhat. Det gjorde den i hvert fald i gamle dage. Nu hedder den noget nyt. Jeg kan ikke lige huske, hvad det er. Men den skal man ikke spise. Der står i de gamle svampebøger, at en netbladhat kan spises, men smager ikke ret godt. For nogle år siden, der var der en berømt tysk svampeforsker. Ham fandt man, at han var død. Man kunne ikke forstå, hvad der var galt. Så slog man op i hans journaler. Så fandt man ud, at han havde spist almindelig netbladhat. Og der stod godt nok, at han ikke kunne, de ikke smagte ret godt. Men da det jo næste var i skoven, så han spiste dem. Og så fandt man altså ud af ved at obducere ham, at når man spiser den her første gang, så sker der ikke noget. Men anden eller tredje gang, så har man dannet antistoffer ind i maven mod svampen. Så sker der altså en reaktion i maven, og så dør man. Det er meget ubehageligt. Om det gælder for den her sortfilede netbladhat, det ved jeg ikke. Men det gør det i hvert fald for den almindelige netbladhat. Så den skal man holde sig fra. Det står i gamle svampebøger, den spiser, men den smager ikke ret godt. En gang kan man godt prøve at smage på den, men så skal man altså stoppe med det. Almindelig netbladhat, eller den her, som det er, sortfittet netbladhat. Meget almindelig. Giv den kunne spises. Der er masser af kød i den. Ja. Yeah. Godt. Så går vi til det, vi kan kalde brokkassen. Nu har vi ikke fundet så mange af dem, men det er de her. Det er sådan nogle små, snollede, brunlige og gullige svampe, som ikke har ret mange kendetegn, udover at de har en hat, og de har en stok. Og hvem havde det? Det havde Chaplin, så vi kan kalde alle de her små, snollede, brunlige svampe for Chaplin-svampe. Og så bruger vi altså ikke mere tid på dem, når det handler om at finde ud af, om de kan spise eller ej. Så det er altså Chaplin-svampe, det her. Vi kunne godt sætte navn på den, hvis vi ville, men det vil vi ikke. Og vi vil lige ved den her, fordi det, der er karakteristisk ved den her, det er, at hver gang man plukker den, så følger altid en masse, her følger mos med op, og så er der alle de her små tråde. Det her, det er faktisk svampens mycelium. Det er det, nogen kalder den svampens rødder. I virkeligheden så er det hele svampen, eller det meste af svampen. Selv det, vi kalder svampen normalt, det er faktisk bare et frugtlegeme. Det er svaret til æblet på det æbletræ. Det, der egentlig er svampen, det er nede i jorden. Der er 90% af svampen. Ligesom et isbjerg.
Det er det, der er egentlig svampen. Det her er kun formeringsorgan. Og den, vi har, som altid samler det her med op, man kan sige, nogen kalder det for en kosakstøvle, det her. Ja, så den er lidt bestøvlet, den der. Og det er en hat, der er flad. Altså en fladhat, og den er bestøvlet, så er det en bestøvlet fladhat. Ganske simpelt. Smager den så godt? Nej. Den spiser vi heller ikke. Godt. Så går vi videre. Nu har vi snakket om de grydesvampene og de mere eller mindre giftige svampe. Så går vi videre til det, hvis vi nu har lært det. Nu kan vi det hele med svampe. Så kaster vi også over dem, der er herovre. Okay. Vi har nogle livlige nogen her, og vi har nogle knap så livlige, sådan mere jordfarvede nogen her. Hvad er forskellen på dem? Jo, hvis vi nu tager sådan en fluesvamp som her for eksempel, og knækker lidt i den. Så kan vi se, den knækker op, eller trævler, eller fibre, eller hvad vi kalder det. Se. Hvis vi nu prøver at gøre det samme ved den, der ligger her for eksempel. Se. Så hvad sker der så? Så smuldrer den i stedet for. Så nærmest ligesom ost, eller feta, eller hvad skal vi kalde det. Altså svampen er skør. Og så en hat, der er skør, hvad må den hedder? Den er selvfølgelig en skørhat, det er jo klart. Så det er skørhatte, der ligger der. Vi prøver lige at knække i de her mørke, lidt mere jordfarver, der ligger hernede. Så. Men det er det samme. Se. Den er også skør. Jamen, er det så også en skørhat, det her? Ja, det finder vi lige ud af ved at tage vores kniv. Fordi nu prøver vi at snitte lidt i de livlige her. Hvad sker der så? Der sker ikke ret meget. Så prøver vi at snitte lidt i de her lidt jordfarvede. Kan vi prøve også den der? Hvad sker der så? Hosa! Der kommer mælk ud. Der må sådan en hat, der kommer mælk ud, den hedder. Jamen, den hedder selvfølgelig en mælkehat. Så de hernede, det er mælkehatter. Vi prøver lige at se, om det passer ved dem alle sammen. Det er ikke meget galt. Der kommer vist mælk ud af de fleste. Altså, skørhatte, som er har skør stok og lyse farver, og mælkehatte, som er jordfarvede, og der kommer mælk ud af. Det er ret simpelt. Kan de spise eller ej? Nu kommer det for det viderekommende. Ja, vi kunne prøve at smage på den her, hvis vi havde lyst. Jeg tror lige, jeg lader den ligge lidt. Men den, der ligger her, det er sådan en, den viser tænder herude i kanten. Så lige prøve at lige tage en lille bid af den. Det må man nemlig godt. Tøj. Nej, den smager faktisk godt. Den er rigtig lækker, den her. Den smager spiselig, og den hedder spiselig skørhat. Den er rigtig lækker. Den ryger i gryden, og hvis vi vil have den i gryden, så skærer vi bare lige jorden af, og så over i gryden der, så er den klar. Det var spiselig skørhat. Hvad så med alle de her? Der var en lidt grønlig en, og der er en hel masse gullige nogen her. De her, de er okkergule. Hvad må den hedder? Det er okkergul skørhat. Det er besværligt at sige, så man kan godt kalde dem for okkergokkersvampe, de der. Den her er en græsgrøn. Hvad må den hedder? Det er nok en græsgrøn skørhat. Skal vi se, om den kan spises? Ja. Dejlig mild. Dem tager vi også lige. Skal jeg lige lidt af larverne væk, så ned i gryden med den. Sådan. Den her ser lidt mere mistænkelig ud. Skal vi lige prøve den? Tøj! Puha! Chili! Eller det, der er værre. Puha da. Fy for den lede. Den skal i hvert fald ikke spises da. Puha. Det var da jo skrækkeligt. Nå. Det skal jeg altså ikke gå og lade børnene prøve det her for mig i dag. Nå, det var skørhattene. Vi fandt to, der kunne spises. Vi fandt nogen. De er ikke så gode, de der, ved jeg erfaring. Og den er i hvert fald ikke god. Jeg tror, det er den her en savbladet skørhat. Men lad nu den ligge, for vi vil ikke spise den. Vi går videre til de her mælkehatte. Hvad kan de spise eller ej? Vi kan lige prøve at tage sig en her. Lige smage på den. Den smager lidt af garvesyre. Det passer egentlig meget godt, fordi sådan en svamp her, en mælkehat, som har sådan lidt ringe på, de her, den er meget karakteristisk. Det er egemælkehatten. Hvorfor hedder den egemælkehatten? Jo, det er fordi den gror sammen med egetræer. De er faktisk samme liv. Det er sådan, at,
at egemælkehattens mycelium, det har sammenlivet med et egetræ, sådan at egemælkehatten, den skaffer vand til træet, mens træet skaffer sukkerstoffer til svampen. Rigtig smart. Mm. Man ser aldrig et egetræ uden egemælkehatte, og næsten heller ikke omvendt. Så de er afhængige af hinanden, de to. Og det er derfor, den smager af garvesyre, så vi har ikke lyst til at spise den. Den her, skal vi lige prøve at smage lidt på den? Hej, puha, den ryger i kassen med den derovre. Det var da jo skrækkeligt. Nå, jamen det er også olivenbrun mælkehat, den her. Det er eller mandrapper mælkehat. Ja. Puha, den skal heller ikke spise da. Så det er jo altså testen. Smag på dem. Er de milde, så kan de spises. Smager de som de her to, så skal de i hvert fald ikke spises da. Fy for dog den lige. Men det er altså for viderekommende, kan I nok se. Man skal ikke smage på alle svampe, fordi de her fluesvampe, der gælder testen ikke. Der kan man ikke smage, om de kan spise eller ej. Så hold jer væk fra dem. Føj dig for den lige. De sidste, vi vil snakke om, det er dem, der ligger herovre i den sidste gruppe. Det er sådan nogle mere almindelige, sjove eller almindelige svampe. Og vi har ikke fundet så forfærdeligt mange i dag, men vi har fundet den her, som er meget almindelig. Hvis vi vender den lidt, den gror i en knippe, kan I se. Og hvis vi vender lidt om, så er den nærmest sådan en svovlfarve på bagsiden. Og sådan en hat, der er svovlfarve, det er selvfølgelig en svovlhat. Det er da klart. Og den gror i en knippe, jamen så er det jo en knippesvovlhat. Og kan den spises? Nej. Den smager lige så bittert som nogle af de andre, vi har smagt på. Så den vil vi altså ikke have. Men der findes faktisk svovlhatte, som kan spises. Grænsvovlhatten kan spises. Mm. Men det er også for viderekommende. Ellers så skulle den jo egentlig over ligge herovre i Chaplin-gruppen derovre. Men den er lidt let at kende, og lidt almindelig. Gror tit på stube ude i skoven. De sidste, vi har, det er så nogle, der gror på jorden. Ja, vi har ikke fundet så mange forskellige svampe, men vi kan tage den her ned. Det er en af de svampe, som gror på stubene på jorden. Den er lidt hård. Den kan selvfølgelig ikke spise, det er klart. Der er forskellige typer. Det her, det kunne være den her rodforderveren. Det er den, der går ind og virker som en parasit på grantræer, og så dræber træerne, og så æder dem indfra, kan man sige. Det er til forskel fra egemælkehatten, som var det, man kalder en mykorrhizasvamp. De har sammenlignet med træer. Den her, det er altså en, der æder træet, og altså er en parasit. Så den kan bruges til dekorationer, men ellers ikke til at spise. De sidste, vi har fundet i dag, det er de her, som to, som egentlig minder meget om hinanden. Det er troldsmør, hedder den der, og den der kan jeg ikke lige huske, hvad det er, den hedder. Men det er faktisk noget, man kalder for slimsvampe. Det er en mellemting mellem svampe, planter kan vi kalde det, det er det godt nok ikke, men og dyr, fordi på et eller andet tidspunkt i deres stadier, der kan de altså kravle, så det er nogle underlige tingester. Slimsvampe, troldsmør hedder den der. Den der kan jeg ikke lige huske her. Men sjove er de, og indgår selvfølgelig i skovens kredsløb, ligesom alle mulige andre. Det var, hvad vi havde fundet i dag, og der var ikke ret meget, men til gengæld, så er det til at overskue. Hvis vi nu kommer, hvor der er rigtig mange svampe i skoven, så skal I vide, der er 6.000 forskellige store svampe i skoven, og hvis man ser dem alle sammen på en gang, så bliver man forvirret som nybegynder. Det her, det er til at overskue. Velbekomme.